Måske det minde, der står mest skarpt for mig i min karriere. I hvert fald en af dem mod Sverige. 6. i 6. 9. Jeg havde store forventninger til mig selv, men samtidig også utrolig spændt på at gå ind og spille den her kamp. Også fordi det hele var så nyt. I løbet af kampen var det selvfølgelig meget op og ned. Også fordi at du får debut, du spiller en utrolig vigtig kamp for at komme til VM Sydafrika. Du laver straffe, hvor stadig den dag i dag, vil jeg mene, der ikke var straffe. Thomas Tjarten. Det var hele spektrum, vi var igennem følelsesmæssigt.